Det er sommer i Danmark. To børn mødes for at spille rollespil. Velkommen til Filmkultisternes første bonusafsnit. I dag snakker vi med Robert Heinholt, som er skuespiller, sanger og sangskriver, forfatter og digter. I vores generation kender vi ham som flere af skurkene og de onde monstre i børnetv-programmet Barda, som vi snakkede om i afsnit nummer 11. Samt så er han også kendt som mange andre roller, som for eksempel Morten Bertelsen i DR's tv-serie Rejseholdet. Som altid har vi mig selv, Esben og Valdemar med som vært. Og så vil vi godt byde velkommen til dig, Robert. Velkommen til. Tak skal du have. Tak fordi I ringede. Og så lidt. Skal jeg bare fyre det første spørgsmål af, så? Ja, det synes jeg, du skal gøre. Ja. Noget vi tænkte på, når vi var i gang med at gense Barda her, det er, at når du spiller så utrolig mange karakterer i tv-serien, hvad har du så sådan... Fordi du er god til at gøre dem særskilt, og sådan, at man ikke tænker over, det er dig, der spiller så mange roller. I forhold til især i første sæson, der spiller du 80% af rollerne, eller sådan et eller andet. Så hvad er det vigtigste været for dig, for ligesom at gøre, at der er forskel på de her karakterer, når man ser serien? Jamen, det er egentlig, regulær skuespillerarbejde. Det tænker man måske ikke på, fordi at de fleste karakterer i Barda er rimelig ekstreme, kan man sige. Ja. Og det er jo, hvad kan man sige, det er jo en ekstrem tv-serie forstået på den måde, at det er et eventyrland, og altså fantasien er op på de helt øje navler. Så man kunne nemt få en ledelse til at tro, at det er dybest set bare et spørgsmål om at knalde på. Men egentlig er det regulært skuespilarbejde, der egentlig handler om at finde person, altså helt banalt. Gå til det som med persons grundfølelse, persons problem, hvor kommer personen fra, eller karakteren fra, hvor skal karakteren hen, hvad er vedkommendes mål, og alt det her kedelige. Når det så er sagt, så har man et udgangspunkt, og så er det egentlig bare et spørgsmål om at lege med ungerne. Så det var egentlig, der var jo de her, hver enkelt afsnit er jo ligesom, hver enkelt sæson har et problem, et overordnet problem, en overordnet quest, børnene får en overordnet opgave, som de alle sammen deltager i. Og hver enkelt afsnit har så nogle plotpunkter, afhængig af personen. Det kan være en person, der er møller, det kan være en person, der er hvad som helst. De skal igennem og opnå et eller andet fra. Og dybest set, så er det jo bare noget, når du sidder, altså sådan som det er skruet sammen skuespilteknisk, du skal bare fokusere på dit problem, og når børnene så kommer og spørger, om de vil spørge om, så er der faktisk et problem med at få det i sagens natur, fordi du har et følelsesmæssigt forhold til det, som derinde måtte være. Og så bygger man det op derfra, fuldstændig ligesom hvis man improviserer. Så det er faktisk i sin grundsubstans meget enkelt bygget op. Det, som der så er i det, som har været så skideskæv ved Barda, det er, at det er så vildt. Altså, det er alt andet end et realistisk univers, og det vil sige, at det virkelig appellerer til fantasien. Så du kunne jo virkelig, altså den her gang, når du improviserede, så kunne du skyde fra alle hylder, fra alle vinkler. Der var ikke noget, der var for meget. Og det er sjældent, synes jeg, som skuespiller, man får lov at lege så meget. Så det har egentlig været et spørgsmål om at lave det fundamentale stykke arbejde, og så bare lege med det. Og så bliver det klippet sammen til sidst. Nu nævner du også det her med at arbejde sammen med børn. Og jeg tænker, hvordan var det, når børnene, de havde jo ikke noget manuskript på samme måde som dig, eller var der nogle vigtige sådan, forholdsregler, eller nogle overvejelser i, at ligesom ikke overskride børnenes grænser, men også, at de skulle være lidt bange og lidt spændte? Det der egentlig var substansen i det samarbejde, det var egentlig bare at lege. Ja. Nu er jeg selv børn, så det der med at overskride grænser, det ligger egentlig naturligt i, at i en almindelig leg med børn. Du har som voksen, og det må jeg også selv vide, selvom I måske ikke selv er børn endnu, så er der det her med, at man kan ligesom mærke, hvornår ting er for meget. De skal ikke gå ud over
børnene personligt. Altså, det, altså, ligesom hvis du leger med dit eget barn. Det er simpelthen sådan, ingredienserne af en leg. Hvis en, det, der er basis for en leg, det er jo, at alle synes, det er sjovt at lege med. Mm-hmm. Det er et spørgsmål om at lege sammen. Det er ikke et spørgsmål om, at jeg leger med børnene, eller børnene leger med mig. Det er et spørgsmål om at lege sammen. Og det har jeg sgu ikke oplevet på den måde før i processer, sådan rent kunstnerisk, hverken før eller efter. Sjovt nok, fordi kunst er jo et eller andet sted en leg. En alvorlig leg selvfølgelig, men en leg. Så det egentlig var substansen bare at lege med de her unger, og det var fantastisk, for de gad godt lege. Så det gav mange gange sig selv. Så i virkeligheden, så hvad der måske fylder dem 10 minutter eller sådan noget i et afsnit, det var vi flere timer om at optage, fordi det var skideskægt at lave. Og hvor meget af det her var ligesom var skrevet på, altså på forhånd? Havde du nogle specifikke ting, du skulle sige, og noget baggrundshistorie til din karakter og sådan noget, men jeg forestiller mig, at rigtig, rigtig meget af det var improvisation. Jamen, det meste var improvisation. Altså jeg havde nogle plotpunkter, altså jeg havde selvfølgelig karakteren, som var en bestemt geografi, scenografi, og det var det. Så der var jo selvfølgelig en forgrundshistorie i det. En møller havde lært at male mel, medmindre møllerne ikke kunne male mel, for eksempel. Mm-hmm. Ja, så det var fuldstændig konkret bygget op. Og det, som, der ligger derfra frem, det er egentlig bare et spørgsmål om at være i det. Martin havde så skrevet en overordnet historie sammen med Mariella, og i det, der var der nogle indbyggede plotpunkter, så det ligesom skulle hænge sammen. Men imellem de plotpunkter, og det var der, de mødte den, for eksempel den her karakter, eller flere karakterer, så var der frit slag for alle hylder, så det er egentlig spørgsmål om at slå, hvad hedder sådan noget, sluk analyse. Når vi stod i det, så bare kig på børnene, tag den derfra, sluk på analyseapparatet, og lege med, og lad fantasien føre dig fra det ene sted til det andet. Så det, hvor mærkeligt det end lyder, så gav man slip, og så gik det sjovt nok. Så startede man et sted og havnede det rigtige sted. Så det var også nogle fantastiske unger, vil jeg lige sige. Mm-hmm. Ja, altså det var jo fuldstændig vildt, man. Altså, de gav jo bare, altså det var fast, jeg kan ikke rigtig forklare det, for det var rigtig mange afsnit og rigtig mange børn, men tro det eller ej, det var nogle fantastiske unger alle sammen. Så det er løgn, når jeg siger det, men seriøst, det var vildt sjovt at lave. Det blev lavet hver sommer i nogle år, og det var, altså, det var noget, vi alle sammen kiggede så frem til. Det var virkelig fedt. Jeg tænker lidt i forhold til det her rollespilsaspekt af tv-serien, så havde du lidt den her rolle, vi normalt kalder en NPC, som påtager sig en række forskellige karakterer. Har du nogle eventuelle råd til folk, der spiller rollespil, som skal selv agere NPC, hvor de skal påtage sig nogle roller, som de her eventyr for eksempel kan tage ud og møde? Så nu var jeg jo ikke engang klar over, at det hed det, som du sagde, det hed. Nej, en non-player character. Så vil jeg bare sige til folk, der skal det, lad være at tænke over det rollespil. Leg. Mm-hmm. Stil din fantasi fri. Leg. Altså, enhver leg har en indfaldsvinkel, har en præmis. Glem dig selv og leg. Giv slip. Hyg dig. Se, hvad der sker. Svar på. Altså, gå ind og svar på det, du bliver spurgt om. Tag den derfra. Det er som om, der har været noget af en oplevelse. Det var en fantastisk oplevelse. Altså, så har det jo også været, altså, det var fantastisk børn, et fantastisk hold, vi var de samme stort set, der arbejdede sammen sæson til sæson. Så der opstod jo ligesom en hel kultur. Det var en lille sommerferie i sig selv hver år. Det var rigtig, rigtig fedt at arbejde. Hvor lang tid brugte de på at skyde sådan en sæson hen over en sommer? Jamen, det er faktisk, og det synes jeg siger lidt om legeaspektet i det, og satset i det faktisk. Rent produktionsmæssigt har jeg heller ikke oplevet noget lignende efter. Det var sådan, at det man ser på i sæsonerne, børnene ankommer et sted, og de forlader stedet i Barda. Det var et afsnit. Det tog en dag at optage et afsnit. Der er 10 afsnit, så var det 10 dage. Der er et enkelt af dem, der er 9 afsnit, det kan jeg sgu dårligt huske det. Ja. Det tog 9. Ja. Ja. Det tog en dag at optage et afsnit. Så det har virkelig, som du siger, bare været, nu tager vi ud, og så leger vi en dag i det gode vejr, og så filmer vi, hvad der sker, og så ved vi nogenlunde, hvad planen er,
og så filmer vi bare, hvad der sker, og så bliver det til, klippet sammen til et afsnit. Ja. Det lyder helt unikt. Forholdsvis enkelt, baseret på den måde. Ikke? Altså, jeg ved, der har været sindssygt meget forberedelse i produktionen, og jeg forbereder mig selvfølgelig også på karaktererne. Ja. Altså sådan, at kostymprøver og ting og sager, som jeg skulle bruge tid på det på dagen. Men ellers var det bare et spørgsmål om at møde op, filme, børnene kom, tage den derfra, de fik deres opgave, og så gik de ud og løste den og kom hjem igen. Så var det tak for i dag, som sidst på eftermiddagen, først på aftenen. Ja. Fedt. Og vildt fedt. Angående de her forskellige karakterer, har du så måske en yndlingskarakter, hvis du skulle nævne en fra tiden på Barda? Der er et par stykker faktisk. Ja. Nu er det så lang tid siden, jeg kan huske, hvad fanden. Der er Kaptajn Stensmil, var jeg meget begejstret for. Vi kom godt ud af det sammen. Altså, det er ham, der vil have de synger, er det ikke? Hvad siger du? Det er ham, der gerne vil have de synger, er det ikke? Ja. I et afsnit vil han have de synger, og et andet afsnit hopper han i vandet, og han er konstant oppe og skændes med morerne, og han er halvdrukken det meste af siden, faktisk. Ja. For ikke at sige helt drukken. Jeg kunne godt lide den karakter, fordi den var fandelig voldsk. Det synes jeg var fantastisk sjov at lege med. Og han kunne sige nogle ting, man ikke fik lov at sige. Gøre nogle ting, man ikke fik lov at gøre med. Så var der en glemsom møller, jeg havde det pragtfuldt med. Den, altså, du ved, der havde fået en ordentlig gang demens. Det var vildt sjovt. Fordi børnene blev sindssygt irriterede over, når jeg kunne huske noget. Det jeg husker, det var sindssygt sjovt at drille dem. Altså, det er jo ikke en leg, ikke? Altså, kunne du finde en karakter? Eller? Det er lidt ligesom, hvis man sidder med nogle børn og fortæller dem en historie. Altså, det er jo et spørgsmål at få dem til at grine med. Ja. Drille dem. Altså, det er det var sindssygt sjovt. Men ja, nej, jeg vil sige, Kaptajn Stensmil var min ubetingede favorit. Det må jeg sige. Men det er også, det ser jo virkelig ud, som om du har det sjovt, imens du spiller ham i serien. Jeg genså sæson 1 her for nogle uger siden. Ja. Og der kan man godt se, at du har... Der er nogle karakterer, hvor det er lidt mere bare et monster, der sådan, men ham der står du bare og smiler hele tiden. Ja, altså det der med at være pakket ind og bare og gåseøjne bare være et monster, det synes jeg heller ikke var det sjoveste, vil jeg sige. Men det der med at lege, ja, altså det var skideskægt, altså det var, hvad du ser. Ja. Det var virkelig fedt, og du kan jo ikke se den stemning, der var omkring kameraet. Men lydmænd og fotograferne, A og B, det var, vi alle sammen havde det sjovt. Der var sådan, det lyder lidt fjollet, og sådan måske lidt mærkeligt. Men der var altid sådan momenter, i hver scene, der blev improviseret, så var der nogle bestemte, der var altid et bestemt tidspunkt, hvor man kunne mærke, nu sker det. Nu sker der et eller andet her, som bare virker. Og det var fantastisk at gå efter hver dag, det moment der. Det, jeg kan simpelthen ikke forklare det på andre måder, end at gå efter et moment. Det er lidt ligesom at spille en koncert eller et eller andet, og så er der ligesom et moment, hvor ting løfter sig. Mm-hmm. Og det er i det her tilfælde, hvor det der, hvor man legede med børnene, hvor man kunne mærke, der gik lejen op i en højere enhed. Ikke? Børnene glemte sig selv, karakteren glemte sig selv. Det var egentlig det, vi havde leget frem, det handler om. Vil du have den her stemme, eller ikke den her stemme, så skulle du gøre sådan og sådan, eller et eller andet. Og det var... det er det, som alle skuespillere stræber efter, faktisk, når man laver en teaterforestilling, uanset om det er en voksenforestilling, eller en børne- og ungdomsforestilling. Det er det moment, jeg oplever, man stræber efter, også når man skriver, det er bare... Det er fandme... Altså, det er ret unikt, at det så sker... hver gang inden for den planlagte periode. Det er ikke noget, man oplever hver dag, men det skete på Barda. Og det var en samhørighed. Der var ikke nogen, der gjorde det andet, bare anstrengelse og vildleje. Det var egentlig det, der var. Ja. Så. Nogle gange kan det betale sig at lege. Jeg tænker lidt, hvordan blev du involveret i Barda til at starte med? Hvad tænker man om det, når man bliver tilbudt sådan noget lidt anderledes? Altså i sit udgangspunkt, så er man jo som skuespiller vant til at sige ja til alt muligt at blive spurgt, så det er jo i sig selv ikke så mærkeligt. Men i det her tilfælde, der gik det simpelthen så lynende hurtigt. Jeg kan huske, at jeg blev ringet op om en fredag formiddag, var det skummet.
Det siger lidt om, at jeg godt kan huske noget alligevel. En fredag formiddag kl. 11 og blev bedt om at køre, om jeg havde en showreeler, på daværende tidspunkt, der havde man det liggende på DVD, vi tilbage i 2006-7 stykker, tror jeg, sådan noget. Der eksisterede DVD'en stadigvæk. Og så kørte jeg ind og afleverede den ved middagstid, kunne ind forbi Sølvgade, hvor produktionsselskabet lå. Og så ringede klokken 3, og så havde jeg fået rollen. Det var jo fint. Og så var jeg ude og tale med Mariella om søndagen, kan jeg huske. Hvor hun forklarede det om konceptet, som jeg egentlig ikke rigtig vidste noget om, før hun fortalte mig om det. Det var super sjovt. Og så i løbet af nogle dage, så ringede de sådan i løbet af en uge, de ringede nogle gange, og for hver gang var det, fordi de gerne ville have, at skulle spille nogle flere roller. Så derfor endte det med ligesom at være ret mange roller. Ja. Og det var egentlig bare spørgsmål at møde op og springe ud i det. Jeg ved, Mariella havde forklaret mig meget, men det var et stort forsøg. Det var et eksperiment den første sæson. Så vi var bare sindssygt heldige, og det var nogle skide gode folk, der var på. Og som skuespiller, jeg havde ingen forudsætninger for at vide, hvad det var. Nej. Han havde sagt ja tak, og kastede ud i det, og det var det. Og så gik det gik jo fuldstændig vanvittigt godt over, til synligheden. Altså, folk kunne rigtig godt lide det, og så videre, så videre, jeg tror. Ja, så det blev også nomineret, hvis der fik en pris og sådan. Det var meget, meget, meget fint. Det gik så hurtigt, jeg nåede ikke at tænke noget som helst. Nej. Og det tror jeg var lidt heldigt. Vi snakkede lidt i vores afsnit her, i afsnit 11, om der kunne være håb for en spirituel efterfølger, eller en efterfølger af Barda. Hvis nu det skete, vil du så stadig melde dig og være frisk på at spille nogle roller deri? Ja, det tror jeg sgu godt, jeg kunne. Ja. Med mindre produktionshold af omstændighederne har ændret sig, det ved jeg jo ikke, og det er jo mange år siden. Og der er sket meget på den side, så hvis det var, at omstændighederne var for, at det kunne være lige så sjovt, så ja, selvfølgelig. Det har været en af de sjoveste opgaver, jeg har haft, faktisk. Mm-hmm. Så det vil jeg gerne. Det kunne være sjovt. Det er virkelig rart sådan at blive bekræftet i, at Barda har været hyggelig at lave, fordi man har sådan gode minder om det fra man var barn og sådan noget. Og så da vi begyndte at bevæge sig ind i at lave det her afsnit, så var jeg ligesom lidt nervøs og sådan noget, men så tog vi kontakt til Martin, og så viste han sig, at han blev sød, og så tog vi kontakt til Mariella, og så viste hun sig virkelig sød og sådan noget. Så det blev, altså... Vi var lidt bange for, at det var sådan en never meet your heroes, og så endte det bare med, at det havde været forfærdeligt hele, men det er virkelig, virkelig sådan, dejligt at høre, at det bare har været en god oplevelse, det hele. Ja, men det har det. Altså, som et eksempel på det, så jeg kendte ikke Marielle, før vi lavede det her. Nej. Vi er stadigvæk venner, og taler sammen og drikker morgenkaffe sammen og alt muligt, udvikler idéer sammen og følger hinanden. Martin og jeg har mistet kontakt efter han flyttede til Fyn. Han er jo blevet far langt senere end os andre. Ja. Vores børn var jo ved at vokse op og flytte hjemmefra, da vi startede på Barda. Men Martin og Louise har fået en knæk lidt senere, så han er lidt optaget. Men vi var og er venner stadigvæk. Og har mere eller mindre sporadisk kontakt. Så det siger noget også om, og det samme gælder jo resten af holdet. Så der bliver også dannet venskaber på den serie. Det er ikke tilfældigt. Altså igen, det I mærker, og det I ser, det er faktisk rigtigt. Det er ligesom at skabt sådan et fællesskab, ja. om den her produktion, og de her børn, og den oplevelse, og den leg, at det har... Ja, som du selv siger det, man ligesom slæbte sig fri, og der var ikke nogen hæmninger på samme måde, som der må være med noget andet. Nej, men jeg vil lige sige, det var jo altså også, altså det var jo på den måde pære nemt at være skuespiller, fordi fundamentet var så solidt. Martin er en fantastisk spilmager, en fantastisk historiefortæller, så der var jo, det var jo super fedt univers for sit liv, altså det var jo en gave at få lov til at bevæge sig ind i, jeg er for sindssyg mand. Og Mariella er lige så stor historiefortæller, og har det der, hun er sindssygt dygtig instruktør, så der var ligesom hele fundamentet, også at børnene var, det ved at kaste børn, hun har fundet nogle skide dygtige, søde børn, og det handlede jo dybest set om, så vidt jeg har forstået, ligesom, det hele bare, der handler om, det er børn, der hjælper hinanden. Ja.
Ja. Og det er jo en enkel overskrift, men ikke sådan lige, som vi alle sammen ved, som har bare gået ind i minimum af samarbejde. Men det er, det var det bare, der handlede om, og alle var ligesom bevidste om det, så det endte jo med, at altså, fra det øjeblik, man træder ind om morgenen og mødte på sættet, så har der gjort en kæmpe forberedelse. Alt var jo ligesom, alt var lined op omkring optagelsen, hvor alt så kunne ske. Ja. Og der skete i hver afsnit, skete der jo ting, der ikke var forberedt. Men fordi at omstændighederne og alle de måneder inden arbejdet var lavet, så grundlaget var i orden, så blev det faktisk mere en gave, end det blev et problem. Selvom der var nogle gange, altså, vi havde været med at sige problemer og ting og sager. Og kæft, hvor jeg snakker. Det er faktisk ret hyggeligt at snakke om Barda. Jeg har ikke snakket om Barda i mange år. Ja. Ja, det var også ret hyggeligt afsnit optag. Vores udkom i hovedafsnit er udkom i sidste uge. Ja. Så bliver det udkommet nok fredag. Ja. Tror jeg. Hyggeligt. Vi snakkede lidt om inden. Vi har undret os lidt. Er det dig, der lavede voice-overen? Ja. TV-serien? Ja. Det er det også. Og så tænker jeg på, kunne vi måske lokke dig til at sige, det er sommer i Danmark, to børn. Ja, nu er jeg lidt hæs, fordi jeg har brugt stemmen rigtig meget i dag. Ja. Og på grund af det her corona-helvede, så er den lidt utrænet. Men altså selvfølgelig for fanden, altså det skal da siges. Det kan ikke blive for tit. Pisser ned udenfor i øvrigt. Ja. Det er sommer i Danmark. To børn mødes for at spille rollespil. Ah, hvad var det så? Det var godt, det var fedt. Var det okay? Ja. Ja. Det blev introklippet til det her afsnit, tror jeg. Ja. Men det var... det var ret sjovt. Ja, det er sommer i Danmark. Lige om lidt er det i hvert fald. Ja, forhåbentlig. Det bliver forhåbentlig sommer i Danmark. Ja. Ja, men det er hyggeligt. Men har I også set andre sæsoner end etteren, bliver jeg bare nysgerrig? Ja, vi er ved gang med, jeg genså hele sæson 1 her for 2 uger siden. Jeg har købt sæson 2. Jeg har købt dem begge to på boxset, sæson 1 og 2. Jeg har ikke købt sæson 2 endnu. Ja. Det var den eneste måde, jeg lige kunne få fat i hele sæson 1, sådan alle afsnit. For noget af det ligger på nettet, men det er sådan hver andet afsnit end på Dansk Kulturarv. Det er lidt mærkeligt, at kun nogle afsnit er der. Ja, nå. Det er kun noget af det, der er værd at bevare. Ja, bare... Tilsyneladende. Ja. Nej, hvor sjovt. Det var Ja. Jeg tror også, jeg skal gå på jagt efter nogle afsnit af Barda, fordi det er bare minder, der bare venter på at blive gravet op. Ja, minder det. Jamen, det er dejligt at høre. Altså, det er jo virkelig dejligt at høre. Altså, det var skideskægt at lave, det er dejligt. Altså, det er virkelig morsomt, at I så mange år efter kan finde på at spørge ind til det. Det er ret hyggeligt. Ja, det synes jeg er ret sjovt faktisk. Det kunne være, du havde nogle anbefalinger til nogle kommende afsnit af Filmpolitisterne. Vi er jo vi har jo set alt fra finske genindspilninger af Ringenes Herre til Christopher Nolans første udgivende spillefilm. Det kunne være, du havde et forslag til et afsnit vi kunne lave i fremtiden. Der er vildt meget, men der er faktisk noget, der lige ramte mig, da du sagde forslag, så sluttede du af med at sige et afsnit, så bliver jeg helt... For, altså, ja, ved I, hvad I skulle gøre, faktisk? I skulle tage og lave et afsnit om Busters filmfestival, som Mariella bestyrer. Jeg mener faktisk, fordi så hun sidder netop nu faktisk og er ved at launche programmet, som hun ikke har gjort, og har set vanvittigt mange super fede kortfilm igennem, som henvender sig til børn og unge. Det har været der i mange år, det der koncept. Men lav noget om det, og tag Mariella igen, hvis I har mod på det. Det skulle I gøre. Det er fordi, det er en... Den er over hele landet, den er også i Aarhus og Odense, tror jeg. Eller var det Aarhus? Nå.
Og i København selvfølgelig. Altså, det er super fedt. Tjek det ud, tal med Mariella. Det, og det er lige nu, faktisk. Ja, ja. Okay. Det kommer nu her næste måned, tror jeg. Så det ligger vandret for at få det færdigt. Ja, det lyder da oplagt. Det må vi... Ja, så får I samlet rigtig meget inspiration i et afsnit. Og hun ved jo sindssygt meget om de ting i forvejen, Mariella. Så ja. Ja. Okay. Tak. Tak for det. Så vil vi i hvert fald sige tak for din tid. Tak fordi du vil være med. Det er en fornøjelse at sige hej og snakke med dig og møde dig. Så meget som vi nu kan. Nu ved jeg også, at vi sidder i tre forskellige hjørner af Danmark. Valdemar sidder i Aarhus, og jeg sidder i Odense. Jeg går ud fra, at du sidder et sted på Sjælland. Ja, jeg sidder i København. Ja. Så vi, men sådan er det jo med corona nu til dags. Ja. Ja. Men det var en... Jeg er glad for, at det kan lade sig gøre, trods alt. Men vi har nogle medier, så det ikke er helt overladt til os selv. Ja. Men prøv at høre, det var også super hyggeligt at tale med jer. Tak fordi I spurgte. Tak for, at du blev med. Det var sgu så lidt. Det var dejligt. Tak for det. Tak for interessen. Det var så lidt. Jeg tror, det kom meget naturligt til os, med nu når vi leder hele tiden efter inspiration, og så kom Valdemar, han er spilmester i, når vi laver borgerspil, eller da vi gjorde for mange år siden. Så jeg tror, det ligger meget til højrebenet for Valdemar, at vi skulle snakke om Barda, og jeg har mange minder fra det. Ja. Hvad hedder det? Ja, vi snakker om det i afsnittet, at jeg faktisk har, jeg tror, jeg har sunket en god tocifret antal timer ind i det rollespils computerspil, der blev lavet. Ja. Og det var, jeg tror også, det var noget af det, der bed mig rigtig meget, at det synes jeg var rigtig sjovt. Så det lå lige til højrebenet for os, tror jeg. Så det, men det var så lidt, eller tak, fordi du ville være med. Det har været en kæmpe fornøjelse. Ja, tak, og lige måde. Og hvor er det fantastisk, at I giver det et pus mere, fordi for rent rollespil, jeg ved, min sønspil og min voksne sønspil er stadigvæk rollespil, og alle mulige beslægtede spil. Så det er skide godt, I giver det hele den der verden et boost. Det er rigtig fedt. Der er mange timer, der ligger gennem der. Så tak er kun et fattigt ord om lidt af det sommer. Ja, yeah, i Danmark. Om lidt af det sommer i Danmark. Ha' det godt. Tak for i dag. Selv tak. Godt. Hej. Hej.